Hej og velkommen til TV2 Nyhederne. I dag har vi to nyheder på programmet, som indebærer, at Mærsk vil gå konkurs, men så til den store nyhed, at Jan Sonnergaard, en af Danmarks store forfattere, er nu død. Ja, og nu i nyhederne er vi nået til en lille mindehøjtidig udsendelse rundt af Jan Sonnergaards nylige dødsfald. Og så nu stiller vi over til Sebastian, vores nyhedsreporter, for at minde vores allesammen Jan Sonnergaard. Mange tak for det, Josef. Og som I kan se her, så har vi Jan Sonnergaards grav, som er så en tragedie, at han døde desværre af et hjertestop i Serbien, Beograd. Selvfølgelig, han var en af Danmarks største ansigter. Han blev født i 1963 i Virum. Han flyttede til København 1982 og debuterede i 1990'erne ved et navn Lacoste. Og selvfølgelig, Jan Sonnergaard, han var jo en mand med masser af kærtegn og følelser. Ja, det, tak for det, Sebastian. Men jeg tænker sådan med, nu ved jeg lidt baggrundsinformation omkring ham, sådan det, man ligesom skal vide. Og hvad som er hensyn til værker, altså hvad han blev kendt på, altså hvordan gik hans debut, og hvordan har det påvirket os danskere. Tilbage til Sebastian. Tusind tak for det, Josef. Som sagt, så i 1990'erne, der debuterede han og navngivet sin Lacoste, hvor han drog videre med at skrive sine fantastiske værker, hvor i 1997, der havde han novellesamlingen Radiator, hvor i 2000 han skrev sidste søndag i oktober, og så i 2003, der er stadig bange for Kasper Michael Petersen. Ja, tak for det, Sebastian. Og nu til reklamerne, hvor vi efter går med i dybden, og specielt med Kino med mit hus. Ja, hvor er det ikke, den er lige på trapperne? Ja. 5 år. Ja, vi venter i hvert fald ikke så lang tid, den kommer. Hvad er det nu? 5-7 minutter forsinket? Ja, sådan er det jo. Skolens toiletter. Altid fine og klar til at skide i. Hej og velkommen tilbage fra reklamepausen. Vi vil nu gå over til et interview, hvor jeg går med i dybden med nogle af hans værker. Og specielt med Kino med mit hus, hvor vi har fået vores forfatterekspert Daniel Poulsen med. Hej. Hej og velkommen, Josef. Ja, vi kan starte med Kino med mit hus, hvor jeg vil spørge, hvad synes du om fortællingen? Ja, jeg synes jo, fortællingen den er jo god, men jeg har sådan et del mening om den, fordi at det er jo meget med en kæreste og en ekskæreste, og det er jo ikke så tit, de er sammen, så jeg synes, den er lidt svær at forholde sig til. Men jeg synes, det er rigtig god fortælling, og den skriver godt. Han brugte et godt sprog. Ja, men altså ligesom motivet, det var det der med... Ja, altså motivet, det er jo Lones forskelsbehandling mellem kæresten Bo og ekskæresten Tobias. Ja. Og det ses jo specielt på side 100, linje 7 og linje 11, hvor der står, at du altid skide hammerne fuld. Og det er jo også sådan lidt, at du siger det til Bo, og det er sådan lidt, ja, de har måske ikke specielt godt forhold længere. Måske så har hun sådan lidt, hun er med tilbage for ekskæresten. Ja. Men nu har jeg også lavet en lille smule research, for jeg skulle være med i det, for eksempel med hensyn til titlen. Og der er det jo sådan et specielt, hvorfor lige Kino med mit hus. Ja, selvfølgelig. Ja, og vi har den der sparksplade, der ligesom er i fokus. Og der hænger det sammen med det, ligesom det amerikanske rockband Sparks, som hvor deres tredje album hedder Kino med mit hus, som så må være den plade, som ligesom er eftersøgt af Lone. Jeg er helt enig, jeg kan frem til nøjagtigt det samme, så det er jo præcis. Det er godt. Og budskabet, hvad vil du ligesom det er noget? Ja, budskabet, det er jo bare, at samfundet generelt lader sig bestemme over andre, og det ser man jo også i den her. Det vil komme rigtig meget til syde, men sådan var det i den tid, og det er heldigvis ændret for mange, fordi det vil være utrolig svært at leve her nu til dags. Præcis. Og den er ligesom blevet skrevet her i. Den er en del af Radiator, ja. Altså hans novellesamling. Det er en rigtig god novellesamling. Som er startet fra trilogien af Radiator, som den sidste søndag i oktober. Og jeg er stadig bange for Kasper Michael Petersen. Ja, 1997 udkommet nu. Præcis. Perfekt. Og det skrev en postmodern tid. Ja. Og ved du noget om det? Eller er det sådan mindre? Ja, men der vil jeg faktisk heller overlade den til min kollega Sebastian. Ja, som står som, mig, som der står ud, som vi lige kan stille videre til. Ja, præcis. Så det var alt, vi havde herfra. Mange tak for det, Daniel. Og nu vil jeg jo gerne fortælle lidt videre om den postmoderne tid. Den postmoderne tid, der tog så efter 1980'erne, efter den franske filosof havde udgivet værket Viden om den postmoderne samfund. Og den var også meget præget af mistro over for sandhed, etik og skønhed. Ja, det var, hvad vi havde for dette mindeshow for vores kære Jan Sonnergaard, som nu er død. Bliv endelig hængende på kanalen, hvor der kommer flere spændende programmer i løbet af aftenen.